Hallo og gutter, og velkommen til Hjælp de Danske Youtuber Og øh, jeg starter lige af med at fortælle hvad det her det egentlig er Det her det er ligesom en øh, shoutout øh, video Hvis jeg kan sige det på den måde Om øh, nogle øh, danske youtuber som jeg føler er rigtig gode Og øh, så skal jeg også lige huske på at øh, Uanset hvilke nummer de her personer de får, så betyder det ikke om, hvem der er bedst af dem, fordi det er ikke på nogen måde det, det foregår med. Det er bare rent tilfældigt, hvem der kommer på nummer 1 og 2 og 3, så det er ikke det, I skal tænke på i hvert fald. efter min mening er de lige gode alle sammen på hver deres måde, hvis jeg kan sige det på den måde. Ja, yeah. men øh, lige for at starte af med at fortælle om reglerne. Regel nummer et, det er at øh, alle de her youtuber jeg propper ind i de her shoutouts videoer, hvis jeg skal sige det på den måde. Det er nogen der er mindre end mig, det er den allerførste regel, de skal have mindre subs end mig. For ellers så er der jo nok ikke rigtig nogen grund for mig at øh, ligesom at hjælpe de forskellige youtuber jeg snakker om. Og øh, den anden regel det er at de skal tale dansk, altså de skal kommunikere i dansk. Altså, med dansk sprog. Uh, altså hvis det er en dansk youtuber som ligesom taler engelsk, så går de altså desværre ikke med her. Det er uh, desværre, de kommer ikke med her. Uh, fordi det er mere, efter min mening, så er det mere en engelsk youtuber så. Uh, og ja, uh, yeah, det er ligesom de tre hovedregler, der ligesom er. Og øh, det er fuldstændig lige glad, lige glad, det er fuldstændig lige meget, om de laver vlogs, gameplay eller whatever. Fordi at, øh, det er ikke ligesom det, det handler om. Det handler bare om at hjælpe dem, som er mindre end mig, hvis jeg skal sige det på den måde. Og øh, ja, så vil jeg også lige sige, at I skal ikke på nogen måde lave shoutouts til mig. Fordi at det er heller ikke pointen med det her. Det er mere at hjælpe alle jer, som har ligesom meldt jer til det her. Og så måske også nogle af jer fandt ved et tilfælde. Så det er mere at hjælpe frem for at modtage, hvis jeg, hvis jeg kan sige det på den måde. Og hvis nogen af jer vælger at lave en shout out til mig, så siger jeg alligevel tak, fordi at jeg har oplevet, at der er nogen, der har gjort det, selvom jeg har sagt, at det er ikke noget, I skal gøre. Jeg vil bare lige sige tak for at gøre det, men det er ikke noget, I skal gøre på nogen måder. Jeg, øh, jeg vil faktisk lige fremme sige, at I bør ikke gøre det, fordi at, igen, det er, ikke, det er ikke for, at jeg skal vokse, det er for, at I skal vokse. Det er for, at I begynder at få en. Øh, en slags øh, skub øh, hen i en rigtige retning. Eller ikke skub hen i den retning. For, for et skub, så I kommer højere op. Så I får flere følgere og flere personer for at se jeres indhold. Og øh, jeg ja, ligesom anerkender jeg hvis jeg kan sige det på den måde. Øh, det er ikke negativt men på nogen måde. Jeg håber ikke, at I tager det negativt. Øh, men øh, ja, men øh, jeg har fundet tre YouTubere. Og jeg vil jo lige starte af med at sige, at hvis I ikke er med på listen, så. Øh, så beklager jeg, der har altså været så mange gode, fremragende youtubere, danske youtubere her på det seneste, som har skrevet på min lister, som jeg har fundet. Og øh, jeg ja, altså, ja, synes, det er helt utroligt. Så igen, altså, hvis I kommer med, så skriver jeg på næste gang. Så kan det være, at I kommer med i næste video. Øh, for at lige så med at sige, øh, der er ikke nogen af dem her, som ligesom kommer tilbage til de her shout-outs-videoer. Det er kun en one-time-deal, hvis jeg kan sige det på den måde. Øh, hvis du har været på en af de her shout videoer så er der stor sandsynlighed for, at du ikke vil komme på igen. Så ja, ellers så skal det være fordi, at jeg ikke lige har opdaget det. Så er det en fejl fra min side af, og så skal jeg nok lave det om. Så ja, ikke negativt, det er ikke som om jeg kommer hen til hver eneste top. du skal unds op nu! Nej, det er bare, at så vil jeg lave en ny video, hvor jeg prøver et andet navn, der hvor den person, som havde været der, ligesom bliver erstattet. Så ja, men det er sådan bare mening for at hjælpe så mange som muligt. Så det er ligesom, hvis det endelig skulle være sådan, så er så ligesom for bare, ja. Jeg rydder rundt lige nu, så ja, men ja, uh, yeah. vi hopper bare hen til det allerførste navn, og det er DK Film. Og øh, ja, altså hvis jeg skal sige noget om øh, den her person altså kort, så vil jeg sige, at øh, jeg vil nok øh, sige, at hvis personen her endelig gerne gider blive inde i filmen, eller vil gerne være noget inde i filmindustrien, så vil jeg næsten sige, at det bliver den danske Steven Spielberg. Det er fremragende, eller ikke bare fremragende, det er fantastisk øh, klippet sammen og øh, optaget. Øh, det er noget der kræver ikke bare evner, men talent. Øh, det er Så det samme, men i ved nok, hvad jeg mener. Altså, det er ikke bare noget, man øver sig til det her. Det er ligefrem talent. Så ja, så altså, hvis I kan lide sådan nogle kortfilm, stumme kortfilm, så vil jeg virkelig anbefale det her. Altså, det er en dansk øh, dansk kanal, fordi der er danske temaer, og en gang imellem så kommer der også lidt danske ord ind i. Så det er derfor, at. Øh jeg tæller personen med, og så står der helt på dansk. Så det er ligesom derfor, jeg peger det hen imod en dansk YouTuber. Hvis nogle af jer måske tænker, det, ah, det er ikke en dansk YouTuber, YouTube. Kan... Personen taler ikke dansk. Jeg føler stadig den dansk YouTuber, fordi der er en gang mellem, hvor vi snakker Dansk, eller personen snakker dansk i hans film. Og øh, ja, dansk tekst og det hele, men øh, den kan jeg jo ikke altid bruge. Så ja, men øh, jeg synes, det er en fremragende. Frem, rigtig, ikke bare fremragende Fantastisk øh, klippet sammen Så hvis I kan lide filmen så bare gå dertil Og så nyde indholdet øhm, Så ja, det var den første Uh, Nummer to, jeg havde fundet var uh, Going for XP Eller ikke en jeg havde fundet, det var en der havde skræmt sig ned på shoutout uh, Den sidste shoutout video Og uh, det var Going for XP uh, Og uh, rigtig underholdende gameplay uh, Jeg så uh, noget med guitar og virkelig, virkelig fantastisk lyd Godt uh, kamera, indstillinger og det hele Altså der er ikke rigtig noget jeg kan sige der Fremragende uh, Så so, hvis I kan lide gameplayen lidt ligesom mit Eller ikke ligesom mit uh, det, Jeg vil sige, jeg ved faktisk... Uh, Faktisk sige, at det er mere random her, altså, hvor det er mere underholdning, frem for at gennemføre et spil, så det er bare mere pjat rundt. Uh, det er nok også noget, jeg burde gøre af og til, men ja, uh, yeah, det jeg skal ikke nævne noget om mig, så ja. Yeah. Mm, yeah. Anyway, men i hvert fald underholdende klip, det er i hvert fald det, jeg kan sige. Så hvis vi vil se noget gameplay-klip af uh, guitar, så gå dertil og uh, nyd så meget som muligt. Og så den sidste person, og det er egentlig jeg ikke ved, om jeg siger helt korrekt, men... Uh, det er en, der hedder. Nå, øh, nu skal jeg lige have uh, sige. Kul. Uh, cool, cool store, cool store Jeg tror, jeg siger det rigtigt. Jeg tror det. Jeg ved det ikke. Jeg håber, jeg siger det rigtigt. Det er. Cool store Jeg håber igen. Uh, og det er, vil jeg faktisk sige er den bedste danske anmelder, uh, som laver video om det. Altså, hvis I vil se anmeldelser af videospil, telefoner, af og til, så bare gå hertil. Altså, der er jo af og til vlogs og alt muligt. Og øh, ja, altså gode anmeldelser, kan jeg i hvert fald sige med det samme. Så hvis I ser anmeldelser, så er det bare her, I skal gå til. Øh, fremragende anmeldelser og, ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige mere. Rigtig godt indhold hele taget. Og øh, ja, det var så alle tre. Jeg håber virkelig, at I tjekker dem alle sammen ud. Altså, imens I kigger på dem, så må I selv bestemme, om det er noget, I gerne vil følge. Og øh, ja, så. Ja, yeah. jeg håber bare, I tjekker dem i hvert fald. Det er ligesom det eneste, jeg håber, I gør. Og øh, lige til at slutte af, så vil jeg sige, at øh, hvis I har lyst til, eller hvis I kender nogen, som I synes, der burde øh, komme mere frem, så husk at skrive ned i kommentarfeltet navnet på personen, som I synes, der skulle øh, i hvert fald have et shout out. Eller selvfølgelig, at I har lyst til det. Så ja. Yeah. Det er, jeg vil det hele. Igen, jeg håber, I tjekker dem her ud. Jeg vil i hvert fald sætte stor pris på, hvis I gjorde det. Fordi jeg vil gerne hjælpe dem så meget som muligt. Fordi jeg synes, de laver fremragende indhold. Og jeg vil forhåbentlig, så bliver det nogle rigtig store danske YouTuber på et tidspunkt. Og det var, det var vist bare det hele. Så jeg har ladet den lige køre rundt i en tid, så I kan nå at tjekke det hele ud. Husk at, ja, husk jeg ved ikke, hvad jeg skulle til at sige, men... Der var ikke så meget mere. Så ja, men øh, igen, hvis I har lyst til at være med, ned, skriv ned i kommentarfeltet, eller hvis I kender nogen, ned i kommentarfeltet. Og så skal jeg nok tjekke ud så mange som muligt. Og igen, der var så mange fremragende danske YouTubere den her omgang, at øh, jeg kunne desværre ikke få hver eneste person med i. Og jeg er nødt til at holde mig ligesom på en grænse, som jeg siger tre her. Men øh, jeg håber, at I stadig har mod på at komme med næste gang måske. At I ikke, øh, ikke øh, bliver ærget over at I ikke komme med den her gang. Fordi der var virkelig mange, og øh, ja, det er det hele jeg havde at sige, så kan I hygge alle sammen, og øh, farvel.